Svend, tag bolden, Svend. Tag bolden. Tag bolden, Svend. Den spiller bold med Yasin. Det var godt. Tag bolden, Svend. Svend, tag bolden. Her. Svend, her. Nej, vel? Ja, den er lidt farlig. Lidt farlig, hun. Du skal vist den her vej ud. I kan bare lige dreje den. Yasin. Prøv lige at se, når jeg tager bolden og kaster den, så render de begge to efter. Her, kom så, tag den så. Hønnen render også efter bolden. Se her, Svend, tag den så. Ja, sen